Hej, entertainer Martin her. I morgen, den glæder du dig helt vildt til, tror jeg nok. Det er jo i morgen, at min nye video, Fortæl mig, hvor toilettet er, kommer ud. Og så sidst jeg lavede en video, så fortalte jeg jo, at jeg lavede 5 nye sange. Og så tænker du måske, hvad er det for nogen? Og det kan jeg da godt fortælle, det er en sang, som hedder Farmand er cool. Så kommer der en sang, som hedder De gamle dage. Så kommer der en reggae-sang, som hedder Sved. Og så kommer der så en sang, som hedder Populær, hvor jeg har købt denne flotte hat til. Ja. Så bliver man da populær, når man har sådan en. Det er jeg da helt sikker på. Det kan du glæde dig til i den nærmeste fremtid. Og hvis der nu er en af de videoer, du helt vildt godt kunne tænke dig, bliver den næste, så skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en du godt kunne tænke dig, blev den næste Entertainer Martin-video. Så kigger vi på det, og så kan det være, at det er din favorit, som kommer som den næste. Men indtil videre, så glæder dig til i morgen, hvor Fortæl mig, hvor toilettet er, kommer ud. Vi ses i morgen forhåbentlig. Ha' det godt. Hej.